Politik handler om at gøre en forskel. Jakob, han gør en forskel. Han har vist med sit arbejde i byrådet og sit arbejde som rådmand, at han virkelig ved, hvad der skal til for at få indflydelse i politik. Han kæmper hårdt, han knokler hårdt, han har de rigtige argumenter, de rigtige værdier. Men udover det, så har han faktisk også noget, som jeg synes ofte mangler i lokalpolitik. Alt for ofte så kommer lokalpolitik til at handle om personfnider, magtkampe, politiske trakasserier. Men det Jakob han også formår, det er at have visioner. Altså ikke bare en idé om, hvad skal der ske i morgen og i overmorgen, men også en idé om, hvordan skal vores by se ud om 20 eller 25 år. Den der evne til at kombinere det hårde arbejde, som giver resultater i morgen og i overmorgen, med de lidt længere visioner for, hvad er det egentlig for en by, vi gerne vil leve i. Det er det, der gør, at jeg synes, at Jakob er et helt utroligt godt valg. Du kan læse mere om, hvad Jakob mener, hvilke visioner han har på hans hjemmeside, som hedder jakobbunsgaard.dk, og gå så ned og stem der den 17. november. Tak.